Vi ved, at mennesker og sabelkatte har levet samtidig i Nordamerika og Sydamerika, men vi ved ikke, om sabelkatten på noget tidspunkt har jagtet menneskene. Men det må være en meget skræmmende oplevelse for de her mennesker at møde en 350 kilo stor kat. P.V. Lund finder i slutningen af 1830'erne en stor hjørnetand, som han formoder tilhørte en bjørn. Han finder nogle kindtænder, som han formoder tilhørte en hyæne, ud efter deres udseende. Nogle år senere konkluderer han dog, at de her tænder hører sammen og tilhører et helt ny art, nemlig en sabelkat. Og det er første gang, de er beskrevet for Sydamerika på daværende tidspunkt. Sabelkatte har været meget anderledes katte end moderne katte. I det, de har haft ud over de store hjørnetænder, så har de haft en meget kraftig krop. Forlemmerne på dem har været usædvanligt veludviklet, og det er fordi, de formodentlig har brugt deres store, kraftige krop til at tvinge dyr ned, så de har kunne bide dem i struben. De har været, for nogle gange vedkommende, meget tunge. Den sydamerikanske sabelkat, som P.V. Lund beskrev, har vejet omkring 350 kilo, måske 400. Det har været den største kat overhovedet kendt, formodentlig, på det andet tidspunkt i Sydamerika. Moderne katte går efter struben og nakken ved store byttedyr, og det gør de simpelthen enten ved at prøve at adskille nakkehvirvlerne fra hinanden ved at bide ind, eller prøver de at gå efter struben og derved kvæle byttedyret. De kan også eventuelt gå efter snuden og på den måde kvæle byttedyret. Det er en langvarig proces, det kan tage adskillige minutter. Sabelkattene derimod, de gik direkte efter struben. De store sabeltænder skar igennem luftrøret og igennem hovedpulsårerne, og byttet vil forbløde inden for ganske få sekunder. Der findes ingen sabelkatte længere. Sabelkatten er uddød. De sidste uddøde efter den sidste istids afslutning for ca. 10.000 år siden. Men de har fandt sig af flere omgange. Der fandtes det, der kaldes falske sabelkatte. De uddøde for omkring 20 millioner år siden. Og så de ægte sabelkatte, som tilhører de moderne katte, som uddøde som sagt her ved sidste istids afslutning. Det, der er interessant ved dem, hvorfor findes sabeltandede rovdyr af flere omgange, hvad er årsagen til, at de uddøde? Det har fascineret mig meget, og hvorfor findes det ikke længere? Ved den sidste istids afslutning forsvandt rigtig, rigtig mange store byttedyr, og sabelkattene var meget stærkt specialiseret. De havde ganske få byttedyr, de gik efter, hvilket medførte, at da byttedyrene forsvandt, så var der ikke andre byttedyr at tage, modsat de andre store katte, som havde en lidt større mulighed for at tage andre dyr, end de normalt ville tage. De havde flere byttedyr, så at sige.